Hej skytten, og velkommen til tirsdags generelt oplæg i den her uge. Husk, det er ikke sikkert, det passer på dig, men så er du mere end velkommen til at kigge en anden gang. Du er også velkommen til at like eller dele videoen her, så jeg kan nå ud til et større publikum, som jeg vil ønske. Men ellers så vil jeg prøve at kigge på, hvad jeg har at sige til dig i den her uge. Det kan også være et råd, det kan være, ja, lad korten tale. Det første kort, du har fået, det er Strength, som også er løven. Den fortæller, at du har masser af styrke, noget indre styrke, noget mod, noget selvværd, men også, at du har kontrol, men også, at du er en beskytter, og du er familiær, og at du skal stole på din intuition. Du har også været du har Ten of Wands, og det indikerer, at der er lagt rigtig meget på dine skuldre, eller en meget tung byrde. Men når man ser kortet her, så er det altid et tegn på, at tingene, at der starter noget nyt, og du kan slippe alt det her, der er lagt på dine skuldre. Du har også fået Nine of Wands, og det fortæller, at du faktisk snart er i mål. Men der er stadigvæk en distance, du skal gå på Nine of Wands. Det er noget med, at du skal være modstandsdygtig, men det er også noget med at være tæt på succes, og at du skal gå den sidste distance, og du skal være vedholdende. Og du har modet og styrken i dig. Så har du fået King of Pentacles, og jeg kan godt lide ham, fordi han kigger ud mod fremtiden, og han sidder med en hund eller en ulv, men det er den her menneskets bedste ven, og den står for loyalitet og trofasthed. Men King of Pentacles, det er noget med at være selvstændig, disciplineret. Det kan også være en eller anden form for noget overflod, men også noget sikkerhed, og et eller andet, der er beskyttende. Så har du også fået Page of Pentacles, og han står med et ben løftet, og det står på det andet ben, men han viser faktisk også vej mod fremtiden. Og det er noget med at manifestere et eller andet, men også noget med at være ambitiøs, og at hun er målorienteret, og at du eventuelt planlægger et eller andet, men altid sørger for at være troværdig og loyal. Jeg er også loyal her i hunden. Og være tro mod dig selv. Så jeg tænker, når du kommer igennem den her distance, og det kan du via din styrke og dit mod, og lytte til din indre stemme, og at der stadigvæk er en distance, før du er i mål, men vedholdenhed, så kommer du også derhen, hvor du skal. Og jeg kan se, at du bevæger dig fremad. Men når det er noget med vedholdende, så er de der 2 pentacles, så kan det være inden for noget arbejde. Der kan være, der er lagt noget, det her med den her tunge byrde, men der er et eller andet med, når der er mønter, så kan det godt indikere et eller andet med rent arbejdsmæssigt. Man sørger for at være ærlig og sørger for at være loyal. Og så har du også transformationen fra at være barn til at være voksen.
Og så ser jeg Queen of Wands. Hun er også klartænkende. Hun kigger også fremad. Hun kan skære igennem. Hun er meget hurtigt tænkende også, eller han kan selvfølgelig også, det kan jo være en mand, vi taler om. Men ærlig, fair og noget selvstændighed og konstruktiv og objektiv. Så du kan se igennem det, man også kalder bullshit, hvis der er sådan noget. Men fremadrettet, også det her med klar, med at skære igennem med nogle ting. Der har du Four of Wands. Four of Wands, det er faktisk, der bliver skabt noget stabilitet, noget fejring, en eller anden form for noget fællesskab. Det kan også være en eller anden lykkesrus, eller en eller anden gensynsglæde. Men Four of Wands, som man kan se her i baggrunden, det indikerer altid noget med et stabilt fundament i dit liv. Det sjove er det også på den her. Det kan også være nogle gode gamle minder, men det kan også være den her fra at gå fra barn til voksen, og der ligger nogle andre ting på ens skulder. Men du har 2 hunde faktisk også på dine billeder, og det indikerer også noget med loyalitet og noget trofasthed. Men det ser også ud, som om du har været igennem der har lagt en masse byrde på dine skuldre. Og jeg kan også godt se, at du snart er ved at være i mål, men der er lige den sidste distance, du skal gå. Men husk nu på, at du har styrken, du har viljen at lytte til din indre stemme. Og dine resterende, de her 3 kort, de vender alle 3 mod fremtiden. Og at dit enderesultat faktisk er noget stabilitet og noget, der gør dig rigtig godt. Og der kan jo være, at der er en grund til en eller anden form for en fejring i forhold til den vej, du har gået og til hvor du kommer hen. Det var, hvad jeg lige havde til dig. Ha' en smækker lækker tirsdag.